أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Nogle mennesker, de ser dig, som er værende et godt menneske, en gudfrygtig person. Andre ser dig som en ulydig person, et dårligt menneske. Men i virkeligheden, der er ingen af dem, der ved omkring dig, undtagen dig selv. Fordi du har nogle hemmeligheder, som ingen andre kender til, undtagen dig selv og din skaber. Derfor, lad være med at blive snydt af de folk, der priser dig. Og lad være med at blive påvirket af de mennesker, som taler dårligt omkring dig. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, بَلِلْ إِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرَ. Mennesket ved bedre om sig selv. Men det, som der kan være farligt, det er, at hvis en person han lever et liv med lydighed og ulydighed, med gode gerninger og dårlige handlinger, han ved ikke, hvordan hans ende vil blive. Hvordan vil han dø? På lydighed eller på ulydighed? Mennesket har altid brug for at være lydig over for sin skaber. Og det er det, som du har behov for, både i den her verden og i den næste verden. Derfor tilnærme dig Allah, din skaber, kun for hans skyld, med oprigtighed. Menneskerne vil ikke gavne dig. En dag vil de være glade, anden dag vil de være sure på dig. En dag vil de prise dig og elske dig. Den anden dag vil de hade dig og tale dårligt omkring dig. Dit mål burde ikke være mennesker, at hvordan jeg skal tilfredsstille dem. Men dit mål burde være, hvordan jeg kan tilfredsstille menneskernes herre, Allah Jalla Jalla. Nemlig.